Det er fra det danske sovevand, og det er der nemlig, der kommer køber. For nu kan du også få leveret din dagligvarer i sovehuset, og du kan bare tage på stranden. For du behøver ikke engang være hjemme, når du får leveret. Klik ind på nemlig.com og se, hvilke danske smørrunder vi leverer til. Nemlig.com. Jeg har også gerne hver gang i bremsetejse en mærkelig lyd. Har du også hørt det? 76.15.3000. Jeg har altså kun hørt den et par gange. Nå, jeg ringer med snakken. Spørg din mekaniker på Superdæk Autoværksted på 76.15.3000. Her er god råd gratis. Superdæk Autoværksted til dig, der ikke tager chancer. Her er Mr. Green med et vigtigt budskab. Spil på nettet skal være sjovt og trygt, så spil aldrig for penge, du ikke har råd til. Og sørg for at sætte de rigtige grænser for dit spil. Mr. Green opfordrer til at prøve vores Green Gaming-test, hvis du vil lære mere om din spilbane. Prøv Green Gaming nu hos Mr. Green, og husk altid at spille ansvarligt og et opmærkt spil på den Yeah.